Viasat opdaterer indimellem den software, der er i Digitalboksen, for at du kan få adgang til de nye tjenester, der lanceres. Hvis du har problemer med din boks, er det bedst først at downloade den nyeste software. Det løser de fleste problemer. Denne film viser trin for trin, hvordan du henter den nyeste software. Sådan gør du. Træk elkablet ud af Digitalboksen. Tryk Info-knappen på Digitalboksens frontpanel ind. Hold knappen inde, mens du tilslutter strømmen igen. Hold knappen inde, indtil lyset på Digitalboksens frontpanel begynder at blinke. Tryk herefter i hurtig rækkefølge på Digitalboksens frontpanel på Standby, -CH plus CH, Standby. Nu ser du på tv-skærmen, at Digitalboksen er ved at opgradere softwaren. Træk ikke elkablet ud. Det afbryder nemlig processen, og du er nødt til at begynde forfra igen. Opgraderingen tager et stykke tid. Når boksen er færdig, vil TV3 blive vist på din tv-skærm. Når det sker, så er det tegn på, at du er færdig, og boksen er parat til at blive taget i brug igen.